Det stikker helt af for mig, for mig. Det stikker, det stikker helt af. Det stikker helt af for mig, for mig. Det stikker, det stikker helt af. Motherfucking Jebber, Jebber. Præsenterer Alexander Brown, Morten Hampenberg. Kender I motoren? Kender I idrætshallen i Vojens? Det gør jeg. Det er ikke den. Der skal vi ikke spille. Men vi skal til den 9. marts. Der skal vi til Odense, og vi skal på Odense Teknisk Gymnasium. Det bliver fandme. Det bliver. Morten Hampenberg, Alexander Brown og Jepha. Vi ses den 9. marts. Bah! Bah!